Er ikke noget, man skal med benene også? Jo. Hvordan kommer jeg op? Ja. Der kommer en bil nu. Skal jeg prøve at stoppe den? Ja. Så spørger jeg efter. Jeg kan vinke ham. Nej, han kører forbi. Danse, der kommer forbi. Ej, han kører forbi. Nej, det var ikke danse i kranbilen. Hvad skal jeg gøre? Jeg står og filmer, jeg kan ikke gøre noget. Stop med at filme, det skal du ikke gøre. Ja, jeg klarer mig. Gør du? Ja, det ved jeg ikke, det tror jeg. Så godt, skat. Stop det der. Jeg synes, du er god.